Denne video handler om, hvad du skal overveje, når du har tænkt dig at købe brugt udstyr. Brugt udstyr kommer, fordi fabrikanterne af udstyret ofte meget tit sender nye modeller, og så er der noget til overs, som folk ikke bruger hjemme på hylderne. Det udstyr, det er jo altid spændende. Det er ikke nyt, men det er spændende, fordi det er det udstyr, det er. Der kan være store besparelser at hente ved at vælge det udstyr, som ikke lige præcis er helt spritnyt. Brugt udstyr kan være alt udstyr, men primært er det jo kameraer, det er objektiver, det kan være blitz, og det er ikke kun blitz til at sætte på toppen af kameraet. Det kan også være store flash-anlæg, som er brugt hos fotograferne i deres studier. Hvis du har fundet noget brugt udstyr, du kunne tænke dig at købe, det kan ses mange steder. Det kan ses på de forskellige firmaers hjemmesider. Du kan i nogle tilfælde finde noget på eBay eller på Den Blå Avis. Uanset hvor det henne af du finder det, er det vigtigt, at du tjekker udstyret, finder ud af, om det er i orden, finder ud af, om der er en garanti på. Hvis du køber af en privatperson, er det svært at komme tilbage og sige, der er noget galt, det vil jeg gerne have lavet under garantien. Hvis du køber i et firma, så vil du altid kunne komme tilbage og sige, det her det virker ikke som det skal. Jeg vil meget gerne have gjort det og det ved det. Og hvis det er noget, som garantien kan dække, bliver det selvfølgelig lavet uden beregning. Du kan også forvente, at et firma vil give dig en returret eller en prøveperiode på 8-14 dage. Jeg kan kun opfordre dig til at kigge på brugt udstyr. Det er muligt at købe masser af spændende ting brugt. Det er jo aldrig sidste nye model, men den model, der var der sidste år, er i mange tilfælde næsten lige så god som den, der er der i dag. Så længe du kigger dig for og holder øjne og ører åbne, vil der være store muligheder for at gøre en rigtig god forretning, når du køber brugt udstyr.